Among Us. Okay, så lad os lige tage to et par hurtige games Among Us, så vil jeg gerne spille Warzone. Der er plads i Among Us, Jørgen, jeg også gerne. Det kan være, der er. Har du haft en god dag, Jakob? Ja, det har været udmærket. Hvad med dig? Ja, det var okay. Jeg sidder lige og spiser oliven. Hvad fuck? Vil du holde op med det? Hvorfor? Så skal du ikke bare spise rå oliven. Jeg vil sidde og spise grøn oliven. Ej, hvor er du mærkelig. Hva? Du er mærkelig. Hvorfor det er mærkeligt? Har no way, man sidder og spiser rå oliven. Du har lige været med i Tyrkiet, hvor vi også sad og spiste oliven på den der... Du spiste oliven, jeg gjorde ikke. Gjorde ikke? Umuligt, at man gider at spise oliven, i hvert fald ikke rå. Hvad fuck kunne du ellers gøre med dem? Smid dem ud. Cool. De hører hverken til på min pizza eller på min tallerken. Og så skal vi bare starte. Og Jacob? Hvad? Du skal ikke blive sur, bare fordi du er utilfreds med, hvordan folk spiller, okay? Men folk skal da bare være gode. Jeg skal allerede til at være toxic. Be better instead of bad. Ja, det er fint nok. James er ikke med. Fuck, er det for et map, det her? What? Helt ned i bunden til venstre. Det skal lige siges, at jeg er i starten stod lidt af FK, for jeg skulle lige skrive noget. Det er jo den. Fuck, helt ned i bunden til venstre. Ja. Det må så være nede ved science. Han laver ikke noget ham der for one. Jo, tror jeg. Nej, vent. Det er water tank. Det er water tank. Ja, O2 water tank. Ja. Science lab ligger til venstre. Altså, da jeg gik derned mod, der så jeg Jax komme fra den anden vej fra. Ja. Jeg var oppe i, er det midtbæ, der helt op til højre? Hvad kalder man det? Det må yeah. Jo, det er midtbæ. Ja. Altså, da jeg gik derned i starten, derned mod O2 derovre, hvor det også er, der så jeg Jax komme den anden vej fra. Altså, mod mig. Hvorfra? Altså, sådan ned fra bunden og op. Altså, der er nede venstre hjørne, eller hvad? Ja. Jamen, jeg står jo oppe i, står oppe i medic. Du kan bevæge dig. Eller hvad? Jeg kan bevæge... Nå, ja, jeg kan bevæge mig, men altså, du kommer ikke sige til mig, at jeg slår ind i hjel ned i venstre hjørne, og så er jeg oppe i højre. Det gør ikke mening. Det kan du godt, hvis der er en ven der. Yeah. Ja, det er jo så det næste. Nu har jeg ikke spillet map i læring til, men jeg tror ikke, man kan vente så langt. Lige umiddelbart. Jeg stod sammen med Holst, der tog den venstre reaktor. Jeg var over på højre. Og Free han var også med os. Altså, jeg var frem og tilbage i storage. Så om vi skal skippe den her runde, skal vi gøre det eller hvad? Og så lige se, hvad der sker næste runde. Ja, jeg kan i hvert fald ikke give så meget info, da jeg var FK i starten. Mest god ring. Så lad os lige, hvis det endelig er bedst, så lad os gå to sammen, hvis det er. Så er det 2-2. Ja. Ja. Okay, strategien nu. En lille smule så også på mig. Jeg følger en efter en af de andre. Og så kan han watch for mig. Der er ikke lys på det map her. Okay, Dead body specimen room. Ja. Og jeg var lige kommet op. Jeg skulle ind og lave en task der i specimen room. Så jeg løb sammen med Shady nede i venstre hjørne. Nede med O2, men han blev lige pludselig væk. Mm. Jeg var inde og lave den der raketting inde i det der rum lige ved siden af, og i det jeg så løber ud, så ser jeg Cyrex, og så popper den der report-knap op. Ja, lige præcis. Så popper min nemlig også op. Jeg gik lige fra, jeg var over fuel i, jeg tror nok, det var venstre hjørne. Kan bare snakke mod en anden, lad mig bare snakke mod en anden. Du skal lægge din klamhånd på, ikke? Men hvad hedder det? Så var jeg der over fuel, så gik jeg over til specimen room, fordi jeg havde to tasks op. Og efter det så gik vi to ind, hvor jeg så, at der var en report-knap, og så reportede jeg selvfølgelig. Hvor du ved, Aja? Jeg har rendt rundt, og så har jeg lige udforsket, at det sner, når man er udenfor, og ikke når man er inde. Nå, okay! Okay. Så var jeg op og trak til et rumskib på sådan nogle prikker. Mm. Helt oppe i toppen. Og så har jeg ikke noget mere. Ja, det er oppe i starter room. Ja. Hvor var det, I fandt ud? Specimen room. Lige når du kommer ind i specimen room. Hvor er det specimen der? Hvorhen? Højre?
venstre. Højre top, højre top. Okay, det der er kaldt medic, eller hvad? Ja, du, ja. Okay. Jamen altså, jeg så mig og Free, vi gik egentlig sammen, fordi vi gik lige 2-2. Så gik vi ned for det der vejtidssag, og så gik vi op derimod, og så splittede vi. Så der var han hoppet ind mod det der midtbag af, og hvorefter lyset så slukker, jeg så prøver på at løbe ned efter for at fikse det. Ja. Så det vil sige, du har rendt rundt med Free, og nu er han død? Jeg rundt rundt med Free, ja, og så splittede vi op derved lige ved indgangen. Altså, han løb ind i indenfor mod det der midtbag der. Og så løb jeg hen mod lyset af. Hmm. Jeg bliver fundet død lige der, hvor du var splittet. Hvor? Lige i starten af specimen. Sounds a little bit sus. Der er vel ikke nogen task, altså han kunne altså, jeg siger jo bare, at hvis du nu har rundt med Free, ikke? Og han så lige pludselig splitter op med dig, Jack, så han lige pludselig er død. Altså jeg vil bare sige, nu er det anden runde, hvor Jacob har lidt har et forklaringsproblem med, at han er nogle steder, der er lidt vildt, at han kan løbe så stærkt, og nu løber rundt med en, der er død. Og... Jeg er ikke løbet stærkt, jo, for det er fordi, manden sidder og siger, at han har set... Det er fordi, der er et minut imellem, fra han har set mig dernede i venstre hjørne, til jeg er oppe i specimen. Det er ikke noget med at løbe stærkt, det er bare noget med, at han fortæller noget, der er sket for et år siden. Du er så dårlig til at løbe. Lukker øjen. Et forklaringsproblem. Prøv at se, det er bare Aya, der fucking er lucky, fordi ham der, han fucking fortæller det, som om det lige er sket. Vi skal bare lave dobbeltkill den runde her, så vi chill. Der er kun 3, der er døde. Altså, kan man ikke se noget her på, der dræber han bare ikke? Han er død der. Du dræber det heller ikke. Nej, men det er fordi, jeg var så også til at starte med. Det er fordi, der ikke var nogen der er det sidste, fordi jeg venter på, at han dræber en, for så kan jeg dræbe en bagefter. Cyrix og Shadow har kunne dræbe mig rigtig mange gange, hvor vi var alene, så jeg tror ikke, det burde være en af dem. Det er det ikke engang, så det kan du roligt stole på. Og så Jacob, han har jo stået stille nede i et rum næsten hele gamen, så jeg tror, det er fordi, jeg har stået overvejet, hvem der er, der dræber. Eller hvem der er blevet dræbt. Ja. Hvad med 1 eller 141, hvor du været henne? Udenpå. Ja. Jamen, hvilke steder udenfor. Har du udenfor? Jeg kender ikke rigtig udenfor. Jamen, altså, det... var det højre, venstre, bund, top, et eller andet? Det var sådan, du ved deroppe, hvor der er sådan en gas-ting, jeg skulle refill eller sådan noget. Altså gaskan, er det der, yeah. Det der oxygenpatroner nede i venstre hjørne? Nej, det der tæt på, hvor man spawner, så det der, hvor man går sådan ind, og så skal man fylde sådan noget benzin i sådan en benzindunk. Det er da slet ikke med i det her spil, den her runde, altså det her map. Jo, der er. Nej, det er ikke. Altså, ej, vi har forskellige tasker, ved du godt, det gør. Er der nogen af andre, der har set, at man kan fylde en flaske op? Altså, kun vanddunken. Den der oxygentank der nede i venstre hjørne. Ja. Det er præcis. Så ja, ja. Men det er jo klart, hvis du er imposter, så har du selvfølgelig ikke så mange tasker igen. Det er selvfølgelig. 141, har du lavet downloadet nu? Nej. Okay. Jeg har også lavet den der... Jeg ved ikke, det er et eller andet, hvor man skal dreje på sådan et hjul nede i bunden af et eller andet sted. Hvor man skal fylde vand ind i sådan nogen. Et eller andet. Jamen det er sådan lidt... Altså det er bare, vi er nok nødt til at få en ud, fordi at, der er dobbeltkilde, så er vi færdige. Ja. Det lyder lidt mærkeligt. Ja, jeg synes, det er 141. Hvad mener I? Det er jo waffle, det der. Udenfor. Nå, men så håber jeg, han kan arbejde sammen med mig med at få slukket noget lys og... Gjorde de andre unsusso. Jeg har faktisk mærket, at jeg skal dræbe Aya. Det er faktisk hende, der er 200 IQ. Ej, det er for tidligt. Jeg er jo ikke i nærheden af nogen, bro. Du skal ikke fucking tænde lyset. Jeg kan ikke engang dræbe nogen nu. Hvorfor er det, han slukker lyset allerede? Det er da legit ikke nogen point i. Fucking clueless, man. Men der er vi lab nu. Så lad mig lige komme og møde ham her. Hvor folk hen? Bro, det er map her. De er lige herinde.
Ej, jeg er blevet dræbt for sådan 3 sekunder siden, 4 sekunder siden. 3-4 sekunder. Hvorhen ved du det? Nej, for jeg sidder og kigger på den der Vices der, så kan jeg bare se, at hun cutter ud. Nå, hun dead. Men er der nogen, der sidst har set hende? Det var sådan 3-4 sekunder siden eller sådan noget der. Nej, det har jeg. Jeg så hende på Kames løb op. Jeg tror, at hun løb op mod Electrical eller sådan noget. Jeg kan ikke huske, hvor hun løb hen. Det kunne være, at hun prøvede at fixe lights, og så blev... Jamen, det var inden lights nemlig. Jeg tror, jeg så hende løb opad på Kames. Jeg så ikke, hvor hende det var henne. Altså, på min påstand, så var jeg over i CO2. Og så gik jeg over til deroppe, hvor man kan tjekke det der, som Jackson tjekkede der. Og så gik jeg videre op til laboratory, for jeg er færdig med min task, så jeg gik ind og bare kiggede efter, om der var noget. Ja, jeg var også færdig med min task, jeg spørger bare kigge efter folk. Vi har fået en imposter ud, for ellers så havde vi været døde nu. Ja, lige præcis. Ja. Så folk mangler bare at gøre deres task færdig, og så er der selvfølgelig en imposter tilbage. Jeg er helt ja. Done med task. Det er også. Så jeg kan bare lige sørge for, at det ikke er en eller anden ghost, der mangler sin task, så. Ja, det var lige det, jeg tænker, så må de godt lige gøre det stærkt færdigt. Det kunne være sprødt. Chat, det er også det er jo lortesettings, det her. Der er jo fucking meget kill cooldown på, og voting time er fucked, og det ene eller andet. Jeg skal dræbe 2 nu. Ja, enten det, eller så skal jeg ejecte en. Så skal jeg stemme det en ud. Alle mand står i security nu, jo. Fuck. Oh no, kringe. Hvad kan man ødelægge chat? Hvorfor er der ikke nogen spillere? Hvor var lede? Hvor var han hen? Jeg ved ikke, hvad det hedder, men der nede i bunden der. Nede i bunden mod venstre. Nå, er det O2 eller hvad? Ja, der omkring, så lige uden foran der. Cyrix løb ud før, og vi to gjorde. Ja. Yeah. Og Jax var der ikke. Og jeg har set dig være sådan rimelig meget sammen med mig igennem gamet. Yeah. Altså, jeg var ved security lige nu. Altså, jeg ville kunne have dræbt dig rigtig mange gange, Sarko, hvis det var. Ja, det er det. Fordi vi var også alene nede i højre hjørne på et tidspunkt, hvor du ikke dræbte mig. Og det vil være en post at gøre. Men på den anden side, hvor har du været, Jax? Ser du? Jamen jeg var på admin i starten af gamet, hvor I alle sammen var oppe i security. Og så kommer jeg op i security, hvor der er I alle sammen smutter derfra jo. Og så står jeg og kigger cams. Hvorefter at lyset går, hvor jeg så er på vej ned og skal fikse lyset i electrical. Okay. Så jeg har slet ikke været dernede omkring. Ja, okay. Vi er lidt nødt til at vote på en her, fordi at nu skal vi lige tænke her en gang. Sarko, du var sammen med Shadow, eller hvad? Ja, men det var ikke hele tiden. Hvad lavede du her til sidst? De sidste sådan 10 sekunder? De sidste 10 sekunder løb jeg op mod at prøve at fikse lyset, imens at Shadow han så løb ned mod O2 og prøve at få reportet. Men jeg ved ikke, hvordan han ved killet var dernede så, til gengæld. Jamen, ja, altså jeg løb ud. Og så løb jeg udenom den der bygning, der står udenfor, faktisk, og så gik jeg op der. Jamen, hvor er ledet, sagde du? Altså, udenfor, og så der er noget ved U2-agtigt. Hvor er du henne, Sarko, lige nu? Jeg er på vej op mod Electrical ud foran det der hegn der. Hvor kom du fra? Ned fra Office, ligesom de tre andre. To tre. Andre havde det. Så I alle sammen lige været sammen? Ja, vi har alle sammen lige været sammen. Og så løber jeg op, og så løber han... Skal jeg stemme nu? Ja. Jeg tror, det er Shadow. I'm losing brain cells. Fuck, hvor er det noget? Actually, I'm losing fucking brain cells. Vi vandt! Vi vandt! Kom nu, Jack. Det hører mig, at du lyver. Sarko og Shadow, altså, I gik sammen til sidst, og så dør jeg. Jeg havde ikke engang en tanke om, det kunne være Jax. Jamen, det gik godt med, fordi Sarko kommer løbende lige for livet, og hvis det var så Shadow, sådan, hvor fanden løber han ned mod livet, hvis det er han, og... Altså, der bare kalde den anden vej i stedet for. Jamen, det er stadig det der med, at vi tre drenge, vi gik sammen, og så kommer du løbende lidt efter. Og så røver jeg lights, og så prøver jeg at gå over og få fikset det, og så kommer du så backstabber mig, ikke? Og men man kan lige så godt også godt have været gået alle sammen, og så lige så gå ud, og så har man dræbt en, og så har man været fuldstændig konfus om, hvem der har slået hvem ihjel. Det er selvfølgelig også rigtigt. Ja, fordi vi har lige set ham i live, og så løber Cyrus, eller Shadow løber ikke med mig op og fikse lyset. Jamen, jeg kunne ikke se en skid, mand. Jeg skal have mine briller på, før jeg fucking skal se noget. Jeg røg ud. Det er så også nogle mærkelige settings, der er på. Kill cooldown er på sådan noget 27 minutter eller sådan noget.
Vi starter bare. Heller en, heller en plet på at testen, end at gå glip af festen. Lige præcis. True. Ja, nice. Fuck gøs. Fuck the move. Hvorfor er det så RNG det her, man? What the fuck? Okay, mods. Hvorhen? Hvor er det, der inde i office. Jeg kommer fra Elitikøl ved lyset, og så løber jeg ned fra Elitikøl ned til office, fordi jeg har en task der, og så ser jeg lyset ligge død. Det er grønt, der ligger der. Ja. Jeg så Oliver, tror du, hvor det var, da det er Olli. Så jeg løb forbi, vi løb sammen, så jeg tror ikke, det kunne være ham. Jeg står lige ude foran Vitals, ja. På den der grad, the greeting der. Præcis. Du så løb forbi? Nej, mig og Oliver, vi løb sammen fra Elitikøl, ikke cirka, Oliver? Jo, men så splittede vi cirka ved office, tror jeg. Ja, fordi jeg skulle ind og klare en task der, og så så jeg livet. Jeg møder Oliver i O2, og så løber jeg dernede med Aya. Men Aya, hun sidder lige fast på gangen engang i sådan en indhak, så hun løber ikke med helt. Eller hun kom så bag. Altså mig, Aya, og er det Valentin? Ja. Vi tre, vi står oppe i toppen af med, stort set. Ja, jeg var på vej over mod laboratory for at lave en task. Jeg skulle finde den der Bluetooth eller halvøjser, eller hvad man kalder det. Hvor kom det fra? Jamen, jeg kom over fra Electrical af, efter vi havde fikset lights, fordi der var også sindssygt mørkt. Jeg kunne ikke se en skid. Det lyder ikke rigtigt til nogen, de har set noget. Og der ikke er nogen. Nej, altså, det eneste, der så, det er jo kun Holst, der og lige der har været nede ved livet, så lyder det til. Men der er ikke bare en skiber? Jo, det er også bare skiberen. Jeg ved ikke en skid endnu. Jeg skal bare huske, der er to døde. Ja, ja, men altså, det er bare det der med, vi ved ikke. Men det er også kun dig, og det er også kun Holster Daddy, der var, eller Olli, der var nede ved, omkring livet jo. Og vi ved heller ikke, hvor det andet lige var henne. Så har jeg godt alibi, der er mig og Syrix, vi er en af de eneste, der går efter lyset, mens alle andre, de bare går under klar tasks. Den skal vi lige notere bag øret. Nogen, der sidder på cams. Hvor er jeg så? Jeg ser... jeg troede så, det var Hvid, jeg så blev dræbt, men det var Aya, så jeg så blev dræbt, tror jeg. Men det er cirka 25-30 sekunder siden, at livet fandt sted. Er der nogen, der har løbet sammen med dem? Jeg har ikke løbet sammen med Aya, nej. Heller ikke mig. Nej. Jeg så Holst for cirka 30 sekunder siden, hvor vi løb omkring... Når Holst er stået? Lige ude for en spaceman. Ja, Holst er stået. Jeg løb med ham for sådan 30 sekunder siden, lige ude for en... Hvor job. Fandt du det henne? Jeg ved ikke, hvor han er død hen. Det er Kimichimi, og det der... Det er ikke nogen død. Decontamination, tror jeg, det hedder eller sådan noget, fordi der, da jeg var derovre, så var jeg lige ved report body. Men så kom jeg emergency bond. Så, ja, så, også så, død. Så... Jeg var lige ved report ham, og så kommer der så emergency bond, så jeg nåede det ikke. Hvordan var det? Nede i decontamination room. Er det en... helt nede i højre, eller hvad? Helt nede i højre. Nice, man. Okay. Hvad med... Olli, hvor er du henne lige nu? Jeg er på vej ned i decontamination med morgenmad. Vi står over laboratory begge to og klar vores tasks. Vi stod der i 20 sekunder, tror jeg. Jeg ikke, hvem var det, du løb med, da du løb venstre ud af office? Jeg mener, det var... Var det ikke Sirius, jeg løb med? Jo, det var mig, du løb med. Jo. Og så spillede vi op, fordi jeg gik ned i decontamination for office af. Ja. Okay, så du har været dernede, hvor lige der? Ja, jeg skulle lige til at reporte ham, og så bliver der så trykket emergency button. Okay. Ja, det var fordi i løb, altså der var en del tid før, at... Altså, jeg vil sige, i starten af runden, så var mig og Sirix næsten de eneste, der gik op. Jeg tror, Valentino, han var der vist også. Ja, yeah, men Sirix, sagde du, at du var gået ned fra starten af, eller hvad? Nej, til at starte med, så går jeg op og fikser lyset, mens... altså, der var der ikke nogen andre, der fikser lyset, og lyset var også ude i rimelig lang tid. Jeg står på lyset lige nu. Nej, men i starten af runden. Ja. Det er bare mærkeligt, at mig, Sirix og Valentino, vi er de eneste, der går op og fikser lyset, når der er lyset, det er slukket. Lige præcis. Står på vitals, men... Ja.
Det er det der med, at folk de ikke går over og fikser lights, det plejer jo sådan at være en main thing, man gør, ikke? Ja, i starten af runden, det er det. Lige præcis. Så. Jeg skipper. I don't know. Jeg er også bare skippet. Og holde den så også på Daddy Olli der. Nå. Jo. En død på Vejles for 3 sekunder siden. Hvad? Hvor er den nu, den ligger hen? Hvorfor? Så jeg har lige været sammen med, hvem var det, der var over fixed lights? Var det morgenmad, jeg så der, og så var det... Jeg var også over fixed lights. Ja. Jeg var på light. Ja, jeg var også over fixed lights. Daddy, hvorfor er det, at du reporter livet så hurtigt? Eller reporter, hvad hedder det, meeting så hurtigt? Fordi der er højst sandsynligt... Jeg tror, har vi stemt nogen ud? Det tror jeg nemlig ikke, vi har. For så står der 2 imposters tilbage. Ja. Og vi er 6 i liv. Men I... Altså, jamen, ved du, hvor livet er? Ud. Nej, jeg så dem bare på vitals. Men I, Jax var vel den eneste, der ikke var over, hvis Daddy han... stod på, hvad hedder det, hvis han stod på vitals, og vi andre stod over ved lights. Der stod i office, der lyset slukket. Ja, der stod han. Problemet er, at vi ved ikke, hvor livet er henne. Det er det, der er problemet. Så det kan lige så godt være oppe i Electric, hvor folk er, og det kan lige så godt være nede, hvor mig og Daddy Olli er. Vi ved ikke, hvor livet er. Altså, vi kan bare ikke bruge den information til noget. Det er fucking dumt at reporte det der. Fordi nu er der en, der død, og vi ved ikke, hvor livet er. Det der, det er jo fucking godt for imposteren. Hvem var det, der løb ned med O2, da vi havde fikset lights? Jeg kan huske, jeg smuttede den på camps i hvert fald. Ja, det gjorde jeg også sammen med dig. Og så var der en, der løb mod... Det var mig, der løb mod O2 for at komme over i office. For jeg havde en task over office. Skulle downloade, uploade et eller andet halvøjser. Men så blev det så called emergency button. Fordi at Olli, han så det der på vej af Vials. Kunne livet måske have været af Olli, og så har han sig selv gjort det? Det er også det, jeg lidt tænker. Han så har slået ihjel gået på Vials, og så called det på emergency button. Ja, fordi det er kun... For ikke ligesom at lave en self-report, ikke? Fordi det er fuldstændig brain dead, og så fucking kalde meeting, uden at vide, hvor livet er henne. Lige præcis. Det giver ingen mening. Ja, det er jo godt for Olli, hvis han gør det. Det er jo kun godt for Olli, for så er der ikke nogen af os, der har fundet livet, og så er der ikke nogen af os, der sådan kan... Altså, hvis vi ikke ved, hvor livet er, så er der ikke nogen, der mistænker, fordi vi ikke aner, hvem der har været i nærheden af det. Altså, jeg tror sgu, det er Olli og en self-report, det der. Det tror jeg nemlig også. Jeg tror jeg faktisk også, det er. Vi skal sammen ramme rigtigt på den her, så er vi fucked. Yep. Men det er 100p ham, mand, der er, så er det fucking brain dead, det der, dude. Men så er der en tilbage, vel? Nu skal vi bare lige vente på kill cooldown. Og så skal vi slukke reaktor, og så skal vi dræbe en, der står ved reaktorpost. Boom. GG's. GG. Du har godt spillet. No way. Nice. Man, nice. Get fucked. Jeg kan da godt skrive mig bag øret, og du er god til at lyve, din lille lort. Hvad mener du? Fuckers. Anden så sidder du som en stille mus, eller så snakker du som om, at lyd er på spil. Det var sgu da meget godt, den der Oliver, han lavede. Kæft, mand, det var Frode der. Ja. Jeg kan ikke play igen, fordi jeg sidder åbenbart stadig og venter på de der reaktorer der. Åh, jeg er blevet disconnected. Game fucked. Waiting for host. Jamen, jeg står stadig bare i endgame, og bare venter på de der reaktorer, de begynder at fikse. Det er et godt spil. Ja, godt spillet, Jax. Ja, det var den havde jeg godt nok ikke rettet ud. Jo, tak. Hvad er koden ind til? Jeg tog lige morgenmad der til sidst. Jeg tænkte lidt, okay, nu står jeg lige sammen med dig, fordi så er jeg safe. Og så nakker du mig for. Men jeg var også bare sådan lidt, du stod og trippede frem og tilbage, sådan her. Hjælp mig, hjælp mig. Nej, som om vi skulle sådan holde sammen. Vi lader os gå sammen, fordi jeg var færdig med min task altså, i 2 runder. Altså, hvis du holde i hånden, så skulle du altså bare sige det. Okay. Jeg er ikke lige blevet lukket ind. Jo, men vi venter lige. Men planen var for mig, det var, planen var der det sidste, det var at slukke. Det var mig, men jeg sad i endgame. Timeren står i minus. Planen for mig, det var at slukke reaktoren for så at få 2 mand deroppe, og så bare dræbe dem med hver post. Okay, det er lidt sjovt at spille i dag, hvor folk siger noget. Ja, det gør de så alligevel ikke. Det var bare mig, der fik lov til at styre hele det game der. Det var så snart, jeg dræbte dig, som blev ved med at altså, spidse mig en fucking årsag, så...